Reality Brains Business Award er Dorte Stigaard fra Region Nordjylland. Dorte Stigaard, hun skal vinde årets Brains Business Award, fordi hun i mange år har arbejdet utrætteligt for det nordjyske IKT-erhverv. Hun er også en direktør med hands-on. Hun er jo faktisk har fingrene dybt nede i IT. Hun er direktør for en af de største IT-arbejdspladser i Nordjylland. Jeg adskiller mig nok fra mange andre, fordi jeg har en anden baggrund. Jeg er oprindelig humanistisk datalog fra Aalborg Universitet, og har hele tiden haft antennerne ude i forhold til at tænke i lidt anderledes baner end så mange andre. Dorte er kendt for at stille sig i spidsen for store satsninger, for at yde en stor indsats for at få tingene i gang, og det gør hun også lige nu for eksempel på den store satsning Telecare Nord. Min mærkesager er at forsøge at tænke ud af boksen. Det er meget at være åben den offentlige sektor ud mod andre dele. Det kan være mod borgerne, brugerne, det kan være mod kommunerne, det kan være mod erhvervslivet, det kan være mod vidensinstitutionerne. Min tilgang handler meget om at sætte folk sammen på kryds og tværs af dem, der er man til dem selv. Når vi er sammen på kryds og tværs, så kan vi skabe helt nye forretningsområder hver især. Nogle gange ikke lige det, vi er gået sammen om, men fordi vi har netværket og kender hinanden og har adgang til forskellige styrkepositioner og tilgang til tilværelsen, så kan vi lave helt nye ting. Jeg og min virksomhed, Region Nordjylland, har sat utrolig stor fokus på den nordjyske IKT-sektor i rigtig mange år. Det startede allerede dengang, vi var en del af det digitale Nordjylland, som jeg havde anledning til at stå i spidsen for. En anden ting, som har været utrolig vigtig for mig, det er, at vi ikke lukker os om os selv, men hele tiden er modtagelige for indtryk udefra. Og så er det meget at hjælpe de nordjyske virksomheder og branchen til at blive endnu bedre, end de er i forvejen.